Jens og Emil har været i hæren i en længere periode, men efter et mindre overgreb på en italiensk haveslange er de blevet udpeget som parkeringsvagter. Men hvad laver parkeringsvagter egentlig? Jeg er en dag som parkeringsvagt. Wienerbrød smager fandme godt. Jeg har meget erfaring med wienerbrød. Det er simpelthen for bureaukratisk. Vi skal have mere goddag med en økseskaft og mindre papirnusseri. Det går ikke med dig, du er simpelthen nødt til at logge ind. Skal vi kysse? Jeg vil sgu da også. Det må du ikke, du er grim. Du er fandme grim. Hvad fanden? Goddag. Er det lille Paul? Hold da bare kæft. Hvad tror du lige, du laver, hva'? Hvad tror du lige? Jeg er desværre nødt til at fyre jer på baggrund af seksuelt overgreb på vores elever og levitation i gangene. Det går ikke. Det har vi ikke. Ud med jer for helvede.